Jo bedre jeg passer på mig selv, jo bedre kan jeg hjælpe andre. Og det er både med det psykiske, men det er faktisk også med det fysiske. Og det fysiske, det er vores motor, ikke? Det er kost og motion. Så jeg håber, at I vil lytte lige så interessant, som jeg gjorde dengang med Thomas, i dag, og måske tage en inspiration med hjem til jeres virksomhed. Overvej, giver vi folk den rigtige brændstof til deres motor, så det reelt er overskud til at få folk til at følge sig. Er det okay? Så velkommen, Thomas, og tak, fordi du kom i dag. Tusind tak. Jamen, det var en spændende rejse, vi var på sidste år, må jeg sige. Et helt fantastisk projekt. Og grunden til, at jeg står her nu, har jeg jo ikke et stort forkromet oplæg med i dag, så jeg skal prøve sådan at tage den frit fra leveren. Og normalt har jeg min rigtig søde hustru med, og en slideserie, jeg kan holde mig til. Så i dag skal jeg prøve at se, om jeg kan holde mig sådan forholdsvis kronologisk og sørge for, at I får så meget med. Det, der er nemt ved den her lille operation, det er jo, at jeg skal jo fortælle min egen historie. Det gør jeg jo gerne og beredvilligt, og har gjort det masser af gange. Så det er egentlig, hvad skal man sige, min historie, som jeg håber kan give jer lidt inspiration, I kan tage med hjem. Og I tænker sikkert, så er det ham, der altid viser patter i fjernsynet og i alle bladene, og nu skal vi lave gymnastik, og vi skal snakke stenalderkost og alt muligt andet. Og ja, det skal vi faktisk også lidt. Jeg vil sige, at de sidste par år har jeg har ikke fjernet mig væk fra stenalderkosten, jeg har fjernet mig væk fra det trend, det desværre gik hen og blev dengang, det ligesom blev implementeret der tilbage i, hvad var det, 2010-11 stykker. For det er jo sådan desværre med trends, at trends de har det med at blomstre op, og så stille og roligt forsvinder de igen. Men heldigvis kan jeg jo se og mærke og høre, når jeg taler med folk, at der er rigtig meget, ikke fordi jeg har sagt det, jeg havde bare muligheden for at bruge den opmærksomhed, der blev meget til del, så det synes jeg, gjorde alt, hvad jeg kunne for at misbruge og overbruge og gøre så meget som overhovedet muligt. Men jeg kan jo se på folk, jeg kan se, at der er rigtig mange ting, der har bundfældet sig, som folk bruger. Jeg kan blandt andet se her i det her forum, hvilket glæder mig umådeligt meget, for det er ret sjældent, når man møder sådan en gruppe her, at jeg kan se, hvor mange vandflasker der står. Jeg kan se, hvor få colaflasker der står. Jeg kan se, hvor få stykker wienerbrød, der ligger på bordene. Og jeg kunne rent faktisk også se det, tror jeg, dernede, om det er fordi, at John har sådan en truende fremfærd og prøver at have sådan problemer med at få spændt den der enorme brystkasse ind bag hans meget, meget fine habitjakke. At det kan godt være, at det der ligesom affødt respekt over for brødkurven nede i kantinen. For der synes jeg, der var rigtig meget brød tilbage, og det glæder mig også. Ikke fordi, at der er noget i vejen med brød som sådan. Brød smager dejligt, brød er skønt, og brød er noget, man kan glædes over. Og det er sådan, vil I finde ud af, når jeg er færdig med at stå og snakke her, så I bløder ud ørerne, at det er egentlig det, der gælder om. Det gælder om at lære at navigere rundt i de her ting, så man får spist, man får indtaget det, man har brug for at man kan holde sin maskine i gang. Og så finder man ud af, at der er nogle ting, at man gør, fordi det smager godt, fordi det er rart, fordi man bliver glad for det. Og det håber jeg kan nå at få det hele med. Mit navn er Thomas Rode Andersen, og jeg har de sidste 2 år været selvstændig, haft min egen virksomhed og prøvet at få en produktlinje op at stå. Det siger jo sig selv mere eller mindre med den baggrund, jeg har. Jeg har været, jeg har været køkkenchef på restaurant Kong Hans Kælder i næsten 18 år. Sådan en ikonisk restaurant, som har været nærmest en institution i dansk gastronomi, siden den startede i 1976. Jeg var den tredje køkkenchef i rækken, og det vil sige et eller andet, jeg ved ikke rigtig, hvad der var, for der var hverken TVI eller noget som helst anden uddannelse. Jeg har ingen uddannelse whatsoever andet end at være kok, og alligevel er det lykkedes mig at holde ved i så mange år. Men man kan holde sådan en restaurant i så mange år på så højt niveau, uden at vi som køkkenchef, også 3, der var køkkenchefer i tiden, ligesom fik nogle værktøjer at gøre noget fra. Så vi må have haft et eller andet, vi kunne byde på. Jeg kunne forestille mig, at der var måske nogle ting, der havde set anderledes ud igennem årene, hvis der havde været sådan et værktøj, som det, I arbejder med her undervejs. Det ville i hvert fald have været fantastisk. Men så min nye produktgruppe går selvfølgelig ud på noget med mad, og det ligger i sig selv ligesom, at det er noget med høj kvalitet, det smager dejligt, det er flot, og det er pakket flot ind, og alle de her ting og sager. Men derudover fokuserer vi meget, og det har jeg ligesom taget med fra min rejse, min egen, hvad skal man sige, rejse, transformation, det er, at fødevarene skal også være. Der er også en miljømæssig bæredygtighed. Der er ekstremt stor fokus på dyrevelfærd. Der er, som det eneste produkt, jeg kender af den type, er der også ekstremt stor fokus på, at den ernæringsmæssige værdi af de her fødevarer. Så det er ikke kun fordi, en røget laks er ikke kun en røget laks, og vores spanske chorizo er ikke kun spansk chorizo. De rummer en lille smule mere. Og det tager ligesom udgangspunkt i de ting, jeg har lært på min rejse gennem det her stenalder halløjsa, som jeg nok skal være med at nævne for meget. Men det der med at spise så oprindeligt som muligt, iagttage, hvad skal man sige, en levestil, som er så tæt på den oprindelige som muligt. Det kan selvfølgelig ikke lade sig gøre i 2016, hvor vi alle sammen render rundt med iPhones. Så jeg har der ovenikøbet taget rigtige sko på i dag, fordi jeg gerne ville bare være en lille smule præsentabel, når jeg skulle
tale for sådan en flok velkendte mennesker, som jeg normalt render rundt i de her tossede fivefingersko, fordi jeg tror på, at det er sgu meget godt at være i kontakt med det individ, vi i virkeligheden er. Så den ernæringsmæssige værdi af de her fødevarer betyder sindssygt meget for mig. Og det er ikke lige meget, hvad de dyr, vi spiser, hvad de har spist. Altså, fordi jo mere oprindeligt et dyr lever, jo mere optimal kost bliver det for os. Så ved I det. Så alle de her ting har jeg lavet de sidste 2 år, for inden der var jeg som sagt køkkenchef i mange år, og gik i det her underlige, i den underlige verden, som det ligesom er, og prøve at få sådan en restaurant til at blive ved med at være i toppen. Og det er sådan lidt det vilde vesten, det er sådan en branche, hvor der ikke rigtig gælder nogen regler. Det er ligesom, jeg kender ikke rigtig nogen andre jobs, der er så topstyret som det der. Vi har en gammel ven fra Jægerkorpset, som har taget en coachuddannelse og brugt os til at lave en modeling på. Og han var sådan mildest talt rystet, da han kom ud, for han sagde, altså, han kommer jo fra et regime, hvor der er topstyring og militær jargon. Men han har aldrig set noget, der mindede om bare en lille smule om det, han oplevede nede hos os. Men han måtte også erkende, at det kun fungerede på den måde, og det var nok selvfølgelig var der plads til forbedring, men der var en mening med galskaben. Der var en mening med, at man, eller det vil sige jeg, gjorde, som vi gjorde det. Så det er sådan lidt, det er en spøjs verden. Og den verden, kan man sige, har lidt katalyseret den transformation, jeg har været igennem. Det er klart, når man driver en virksomhed i så mange år, så er man nødt til at genopfinde sig selv rigtig, rigtig mange gange. Og jeg tror i hvert fald, jeg kan huske sådan, der har sikkert været flere, men jeg kan huske sådan 3-4 store transformationsperioder, hvor man ligesom var nødt til at forny sig selv, man var nødt til ligesom at gøre noget andet. Skabe en, der kom nye, hvad skal man sige, en nyt hold på, som man ligesom skulle forholde sig anderledes til end det tidligere. Men hele tiden var man ligesom nødt til at forny sig selv og finde et nyt ben at stå på, som man ligesom kunne passe ind i tiden. For at ligge i toppen af dansk gastronomi i så mange år, der er man ligesom nødt til at være i tiden, være til stede i tiden på den bedste måde. Og den transformation og den forandring, jeg sådan kan huske bedst, er måske den, der ligesom har udmyndtet sig i alt det, jeg render rundt og laver nu, med fokus på kost og ernæring. Og mig selv og det, jeg kan, det, jeg har lært, og den måde, jeg har lært at behandle andre mennesker på, gennem den transformation, jeg selv har været igennem. Så for en efterhånden, jeg skal lige passe på, nu sidder min kone ikke, så der er jo ikke noget med bryllupsdato og sådan noget, man skal passe på. Men jeg tror, jeg har været sammen med min nuværende hustru i 11 år, og hende lærte jeg at kende på restauranten, og det var den sædvanlige historie med den gamle gris, der snuppede den unge tjenerelev. Jeg var jo direktør og køkkenchef, og hun var nystartet tjenerelev, helt grøn. Og det var faktisk en meget, meget super historie, som jeg kan huske tilbage på med stolthed, også i forhold til, det kostede jo så et ægteskab, og et forhold til min daværende hustru, som jeg har været sammen med, også i 18 år, så det er jo ikke, fordi jeg render fra den ene til den anden, kan man sige, hverken hvad angår kvinder eller job. Så efter en meget super og men trist afslutning på mange års ægteskab, der starter jeg med mit forhold til Tilde, som jeg er gift med nu. Og hun er jo, vil John også vide, en pragtfuld kvinde. Jeg kan godt mærke til de stjålne blikke, John, når vi træner det op i struer. Du troede ikke, jeg gjorde det, men det gjorde jeg faktisk. Og jeg følte mig egentlig bare stolt. Og det gjorde jeg også, når jeg stod om aftenen, og vi skulle til at putte der i sengen efter at komme hjem fra restauranten, meget, meget sent om natten, og lige fået et par glas vin. Men når jeg stod derude, måske opmuntret af vinen, men også det gode selskab i form af min daværende kæreste, nuværende kone, og stod og børstede tænder om aftenen der foran spejlet, og lige blinkede til mig selv og sagde, det var fandme godt gået det der, din gamle gris. Det var sgu godt score, at du lige kunne score sådan en ung dame der, der var en 13-14 år yngre end mig selv. Og det varede så lige så længe indtil, når jeg stod og børstede tænder, det jeg kom til at kaste et blik på mine bryster, der lige drejede rundt, samtidig med, at jeg stod og børstede tænder, og sagde, det er ikke godt. Så jeg slog blikket ned på min øjne krop, for at se, om jeg kunne finde noget andet på min krop, jeg kunne forkæle hende med, når du ikke var mine bryster, i hvert fald. Og det, jeg så havde håbet på at se, I kan måske forestille jer, hvad det er, når jeg sådan kigger ned af min krop, så kunne jeg ikke engang se det, som jeg gerne ville se. Og det var ikke, fordi jeg havde sådan en stor, flot, udspilet rundt direktørmave, som var tilvejebragt af umådelige mængder rødvin og foie gras og alle mulige andre ting og sager, men bare et slapt, tagligt bildæk, der ligesom mine bryster bare hang og var et rigtig godt tegn på, at jeg var på vej et sted hen, hvor jeg ikke havde lyst til at være. Så det, jeg sprang hurtigt ind under slukket lys, jeg sprang hurtigt ind under dynen og glemte alt om det der, og blev meget, meget hurtigt enig med Tilde om, at det skulle vi have gjort noget ved. Så hun var rigtig, rigtig sød at slippe mig med over i fældeparken og løb. Der er måske ikke så mange af jer, der kommer fra København, men hvis nogen af jer har prøvet det at slæbe sig, vi boede på Landskronergade ude i Yder Østerbro, og fik slæbt os hen ad Vendemindevej over i parken,
fik slæbt os over igennem det første stykke af fældeparken, hvor der er nogle boldbaner, så det kunne man godt lige holde til. Og så kom man ud på den her enorme slette, hvor man bare kan se, fuck, jeg skal hele vejen. Først er jeg løbet her, og jeg er helt smadret. Og jeg skal løbe hele vejen derned, og hele vejen derover, og hele vejen derop, og hele vejen her tilbage til, og så skal jeg slæbe mig tilbage til Hans Kronegade. Jeg magter det ikke. Det tog pusten fuldstændig fra mig. Jeg gjorde det dog af kærlighed til min søde hustru, som jeg ikke var i tvivl om, havde videt resten af hendes liv til mig. Og det var ligesom det, jeg ligesom tænkte på. Jeg er nødt til at gøre noget. Jeg er nødt til at være den bedste version af mig selv. Jeg er nødt til at gøre mig fortjent til hendes kærlighed og hendes engagement. Så jeg løb pænt mine runder med hende, selvom jeg synes, det var fuldstændig forfærdeligt. Hun slæbte mig også med over i fitness.dk, hvor jeg kom ind. Og jeg har det sådan, at jeg kommer ind i sådan en fitnesscenter, jeg kan slet ikke være der. Altså duften af et spinninglokale får mig til at kaste op. Jeg synes, det er nemligt. Alt energi og motivation bliver suget ud af mig. Og sådan havde det faktisk også første gang, jeg var over i fitness.dk, indtil den søde, unge dame, der sikkert havde studiejob som træner i fitness.dk, hvor I førte en meget, meget stramt siddende joggingsæt. Så tænkte jeg, det er sgu meget godt lige ved. Det kan godt være, at jeg bliver glad for det alligevel, på trods af duften. Og det varede så desværre ikke mere end sådan en 3-4 minutter, for så havde hun vist mig de der 60 øvelser, jeg skulle lave resten af mit liv, fik jeg indtryk af, for hun sagde ikke andet til mig. Hun viste mig nogle maskiner, forklarede mig, at jeg skulle ikke rigtig gøre noget, alligevel kom jeg i et pissegod form, og alligevel skrive under her, så jeg kunne blive meldt ind i fitness.dk. Og jeg havde det. Jeg synes ikke, det var særlig sjovt. Og hende der pigen så jeg selvfølgelig aldrig mere. Så heldigvis fik vi en sindssygt god anmeldelse på restauranten, og det gjorde, at jeg i halvanden års tid overhovedet ikke havde tid til noget som helst. Der havde hverken noget med kost eller træning eller noget som helst at gøre. Men da der var gået de her halvanden år, og jeg stadigvæk stod og børste tænder, og det stadigvæk drejede rundt, og jeg stadigvæk kunne finde noget, der strittede frem på min krop ud over min slatne taglige mave, så tænkte jeg på, at jeg skulle nødt til at gøre noget ved det her. Det blev ikke bedre. Ja, altså, Tildes kærlighed var jeg bestemt ikke i tvivl om, og det er jeg stadigvæk ikke efter alle de her mange, mange år. Så jeg besluttede simpelthen at gøre noget. Og heldigvis faldt det sammen med en rigtig god ven, kom hjem fra USA. Han havde været væk i 6 år, og jeg ikke hørt kvæk fra ham. Og lige pludselig sidder han i restauranten, og vi snakker og skåler og siger, hej, var det dejligt at se dig. Og han fortalte så, at han altid var sådan meget kampsportsorienteret og træningsagtig. Og han var kommet tilbage fra USA og havde stiftet bekendtskab med det her begreb, der hedder CrossFit, som nogle af jer måske har hørt om. En sportsgren, der blander alle mulige atletik, vægtløftning, løb, gymnastik og kampsport og alt muligt andet i en stor pærevælling, der skifter fra dag til dag. Når man træder ind i sit lokale CrossFit-center, så aner man aldrig, hvad der sker. Man ved ikke, om man skal løfte 200 kilo eller man skal løfte 5 kilometer. Og det synes jeg var ret. Det lyder ret fedt. Han var kommet tilbage fra USA med det her, koncept og ville gerne åbne et eller andet i København på derværende tidspunkt. Vi taler ca. 2007. Der fandtes ikke nogen CrossFit-center. Nu er der CrossFit-center over hele Danmark. Det er en af de hastigst voksende sportsgrene i verden, næst efter det her OCR-løb, altså obstacle course race, som det hedder. Og han kunne godt bruge os som forsøgskaniner, og jeg sagde, okay, det er fint, jeg er nødt til at have gjort et eller andet. Og Tilde, min søde hustru, hun var jo sød og sige, men jeg er med, jeg vil også gerne, det lyder sjovt. Så han brugte os som forsøgskaniner, og vi lovede ham, at i 3 måneder ville vi ikke sige et kvæk ud over af, og ja tak, eller nej tak, og gøre, som han sagde. Og det gjorde vi rent faktisk. Og så skulle man jo tro, at det var helt fantastisk. Det er de værste 3 måneder, jeg nogensinde har prøvet i mit liv. Udover noget, der lige kommer lidt tænkende i historien, men den kommer vi til. Jeg tror aldrig, jeg har prøvet at have så ondt i min krop. Og jeg skal lige sige, at som jeg kommer fra sådan et hobbylandbrug, jeg havde en far, som var fuldstændig håbløs til at være hobbylandbrug, og i øvrigt til at bruge sine hænder. Han var en dygtig lærer, men han var elendig til at lave de andre ting. Men han havde den her. Han havde for barnsben gerne ville være bondemand, så han ville gerne tage det grønne bevis. Og det sagde hans far. Min farfar, det kunne han jo godt gøre, så skulle han bare selv finansiere det. Men hvis han ville være lærer, så var der sat penge af, så han kunne få noget mad, og han kunne bo et sted og sådan noget. Men han aldrig rigtig, så det gjorde han, men han slap aldrig rigtig drømmen om det der med at være bondemand. Så han lavede det her fritidslandbrug, som så blev en del af mit projekt også, kan man sige. Så fra barns ben af, så havde jeg egentlig været vant til at gå og skove lort, og grave have, og flække træ, og køre rundt med tunge trillebøger, alle de her ting og sager. Så jeg vidste godt, hvad det gik ud på at arbejde. Men alligevel kan jeg ikke minde, at jeg nogensinde havde så ondt. For de ting, han satte os til ham, vores CrossFit-træner, det var også noget med at løbe og squatte og lave mavebøjninger, så man havde simpelthen så ondt i kroppen. Gik man op ad en trap, så gjorde det ondt. Gik man ned ad en trap, gjorde det ondt. Skulle man på toilettet, så var det sådan noget med at holde sig alle mulige steder, for ikke at man skulle komme ned. For når man kom hertil, så væltede man bare ned på tynden. Så det var en forfærdelig periode, men ret hurtigt, så kunne jeg jo mærke resultatet af, at jeg havde opbygget nogle muskler og været i gang som knægt. Og det er jo det gunge ved, at når man er aktiv som ung, som barn og ung, så har man de muskler inde under alt det der blæver, som man kan have siddende på sin krop. De sidder der ikke resten af livet, man skal bare finde dem igen. Og det gjorde jeg faktisk ret hurtigt.
Meget hurtigt fandt jeg ud af, at der rent faktisk skete noget. Der kom de første CrossFit bokse, som det hedder, eller center i København, og jeg meldte mig ind som en af de første. Og i løbet af det første år, det vil sige, det var i 2008, det her skete, og i løbet af det første år røg en gammel mand, jeg var sidst i 30'erne på det tidspunkt, der røg jeg sådan op og var i sådan top 5% af alle de her mennesker, som dyrkede CrossFit. Det var noget helt nyt, og der var selvfølgelig mange, der ikke rigtig vidste, hvad det var, og hvordan man skulle gå til det. Men trods alt var der en masse elitesportsfolk, der var en masse politifolk, der var soldater, der var folk, der dyrkede sport, og alligevel røg jeg derop i top 5%. Og det trippede jeg pænt meget over. Lidt for meget faktisk, sådan så jeg faktisk fik overtrænet lidt, fordi at når man bliver så, det er der sikkert nogen af jer, der kender, når man bliver så begejstret for noget, så er det fandme svært at lige at slå bremsen i. Men jeg blev sindssygt begejstret for det, og jeg skal love for, at de her proportioner, som jeg var en lille smule ked af, da jeg stod tilbage og børstede tænder, og det hele drejede rundt, at det blev ændret. Der var kommet en anden fasthed over, og man kan sige, proportionerne blev ligesom sådan, som jeg gerne ville have det, eller måske i virkeligheden sådan, som naturen egentlig ville have gjort mig til, hvis det nu havde været for mange, mange år siden. Men i hvert fald var der de her resultater, og en ting er de tydelige fysiske resultater, man kan se, når man står og kigger sig selv i spejlet. Og det bliver man selvfølgelig glad for, det er en ekstremt motiverende faktor. Man er tilfreds med, at man har taget en beslutning om noget, og rent faktisk kan se forandringerne. For min omgivelse var rigtig søde at komme og sige til mig, i særdeleshed min kone, som jo den dag stadigvæk i dag er sød og rar, og gør mig opmærksom på det her, den her transformation hver evig eneste dag, og det er jo en dybt taknemmelig for. Men også andre mennesker, som måske ikke lige så mig i bare røv hver dag, kom også og sagde, at de kunne se, at der var sket noget. Ikke nødvendigvis, fordi de kunne se, at jeg havde fået muskler, men de kunne bare se, at holdningen var anderledes. Altså udstrålingen, altså i øjnene var anderledes. De røde kinder og alt det der salgsgas, som jeg skal stå og komme. Men det er rent faktisk rigtigt. Det er faktisk ret det, der skete. Og det fik mig sådan til at virkelig at få lyst til at gøre mere ved det. Og forfølge det. Og det fungerer sindssygt meget. Så man kan sige, en ting er, at man står og kigger sig i spejlet, og så har man som mand sixpack. Det skal kvinder jo ikke have, hvis nogen skulle være i tvivl om det. Det er en meget, meget stor misforståelse, som kvinder jeg i det. Det tager vi en anden gang. Men når man står der, så bliver man selvfølgelig glad og munter og tilfreds med sig selv. Men det, der egentlig var den allerstørste gevinst, det var ikke noget med sixpack, eller man kunne se, at man har fået, at man faktisk havde nogle muskler i lårene, man kunne bruge til noget, eller på overarmene. Det, der var den allerstørste gevinst, og det, der ligesom virkelig slog fast med syvtommer søm, at der var gang i noget af det rigtige, det var, at jeg kunne mærke, at jeg fik et helt, helt andet mentalt overskud. Så en ting er det fysiske, og man kom form, og man ligesom kunne overskue de her ting, og alle de positive mentale processer, der sker i det der med, at man ligesom pludselig mester noget, man kan noget, og man er god til noget, og man kommer videre. Men det der med, at lige pludselig kunne overskue, man kan sige, som I sikkert har set på tv, der er jo rigtig meget moderne tv, der handler om køkkener og madlavere og sindssyge køkkenchefer. Og det er ikke meget løgn, at det foregår på den måde. Det er en fuldstændig sindssyg verden, som jeg sagde før. Så fra at være et råbende, skrigende, fuldstændig psykopat menneske, der bare kunne snappe på 2 sekunder og eksplodere uden nogen som helst grund. Jeg synes jo, der var alt muligt grund til det. Jeg synes jo, jeg havde den bedste grund i verden til at skå og skænde en anden menneske. Hæder og ære fra, uden at tænke over, hvad konsekvensen var for vedkommende. Nogen kan godt tage det, andre kan ikke tage det. Nogen knækker og kommer aldrig over det igen. Og det er jo sådan noget med, altså, jeg synes, jeg har prøvet at rydde lidt op i det efterfølgende, men når man er så arg, at man tror, at man kan tillade sig hvad som helst, bare fordi man har fået lov til at få nøglerne til en restaurant, og så kunne bestemme dernede, og så tilsidesætte alle menneskelige hensyn, så tager man fejl, fandt jeg ud af. Så det der med ligesom at kunne begynde at tage ting lidt ovenfra og ned efter, finde ud af, at jeg kan huske sådan nogle milepæle, det var første gang, jeg sagde undskyld til nogen. Det var en stor dag, som jeg stadig husker med stor tilfredshed. At kunne være i stand til at overskue i situationen, og på en restaurant, der skal der altså handles lynhurtigt, det skal der også i jeres virksomhed, men på restauranten sidder de mennesker, som kommer hen og køber en del af den her restaurants image, som har været nummer 1 i Danmark i mange, mange år. Den kommer de hen og køber ind på, og de sidder altså 2 meter fra, hvor du står og laver mad. Så det skal være nu og her, der skal ordnes noget. Da jeg blev i stand til at overveje, om jeg havde sørget for, at den vedkommende medarbejder, som jeg stod og skulle til at skælde æder og ære fra, om jeg havde sørget for, at vedkommende havde de materialer, han skulle bruge, og man havde de råvarer, han skulle bruge. Havde han de værktøj, havde han de gryder, pot og pander, det fysiske værktøj til at udføre den opgave? Havde jeg sat ham ind i, hvad opgaven gik ud på? Eller tog jeg for givet, at fordi han havde, I har sikkert set den her Noma-udsendelse. Det er lige meget. Men altså havde jeg sørget for at forklare ham, at når jeg nu havde en lammekylotte, så ville jeg gerne have den skåret på den her måde, fordi sådan synes jeg, den skal være, sådan blev den bedst. Så det der med at overskue, om jeg rent faktisk havde sørget for at give ham de fornødne værktøjer til at udføre den opgave, da jeg kunne begynde at overskue det, tænkte jeg, at der sker noget helt andet her. Så
Vi begyndte på restauranten, altså Tilde og jeg gjorde det selvfølgelig hjemme. Vi begyndte også at tage de her ting med på arbejde. Det begyndte at smitte af på medarbejderne. Vi opfordrede folk til at tage med ud og træne. Vi lavede træninger for dem. Jeg bad folk om at, eller tilbød folk, at vi kunne mødes over i Kongens Have, som ligger lige over for vores lejlighed her inde i hjertet af København, at vi kunne tage ud og træne sammen. At de kunne bare komme, og så kunne vi træne sammen og hygge os. Opfordre dem til at møde op. Opfordre dem til at melde sig ind i den her CrossFit Center. Jeg begyndte at følge kostrådene. Vi begyndte at implementere det. Altså, hvis jeg fortalte jer, hvad Danmarks bedste restauranter spiser til personalemad, så ville I korse jer. Altså, vi kunne snilt spise spaghetti med kødsovs 6 gange om ugen, fordi det smager godt hver eneste gang. Det er dejligt komfortabelt. Det mætter i et eller andet omfang, kommer vi også ind på lidt senere. Og ellers var det bare noget med nogle pomfritter og noget hurtig mad. Og der, var, altså, der er slet ikke noget, man tænker på, hvor man skal være. Og vi var på arbejde, altså, mellem 12 og 16 timer. Så tænk på, at man ikke engang har tænkt på, at maden skal være i orden, før man kan stå uden noget. Det er bare sådan et eller andet med at klemme ballerne sammen, ryge nogle små og drikke nogle kaffe, og så bare køre derudad. Så det begyndte vi også at lave om på. Sørge for, at der blev købt noget mad, inden vi fik noget mad. Vi sendte folk på rygekurser. Vi opfordrede folk til at tænke over, at selvom der står kok på dit svendebrev, så behøver du faktisk ikke drikke 15 bajer hver aften, når du går for arbejde og skal hjem. Det behøver man faktisk ikke. Vi begyndte at spise efter kostrådene. Vi tog faktisk også på et tidspunkt, der tog vi cola væk. Altså vi fjernede alt sodavand. Altså før, der kunne folk jo trætte, tømmermændspræget, komme på arbejde, ved, at de havde en 16 timers arbejdsdag foran dem. Og så kan man selv forestille sig, med, altså hvis man drikker en cola i timen, så kan man holde den kørende sådan forholdsvis længe, fordi man hele tiden får de her sukkertilskud. Vi tog sodavand væk fra den ene uge til den anden, og der var nærmest mytteristemning, altså folk blev rasende. Jeg sagde, I kan få alt det dejlige vand, vi kan købe alt det dejlige mineralvand, vi har hjemme i verden. Det er bare slut med sodavand. Der er øl, og der er dejlig vin, rester, når vi er færdige med arbejde, men sodavand i arbejdstiden, det er forbudt, og de blev rasende. Indtil det gik en uge, og de rent faktisk godt kunne se, at de rent faktisk blev friskere. At det der sodavandskik, det er egentlig rent, det giver det ene, som er pisse i bukserne for at holde varmen. Så alle de her ting fik vi implementeret, og folk blev rigtig glade for det. Folk blev rigtig, rigtig glade for det. Vi lavede nogle andre ændringer senere, og det medførte rent faktisk, at folk begyndte at træne. Folk begyndte at stoppe med at ryge. Og folk tog det faktisk med hjem. En ting, som vi fik rigtig meget respons på, det var, at det var dejligt, at vi ligesom turde tage føringen og bestemme de her ting for dem. At vi var med til ligesom at sørge for, at det var sådan, det var. De blev rigtig glade for, at når de så kom hjem og mødte deres familie, så kunne familien godt se, at der var sket noget med dem. Så familien begyndte også at tage de her ting og sager, begyndte også at ændre deres kost, begyndte at træne, begyndte at tænke lidt over tingene. Hvilket var helt fantastisk. Fordi det er jo skønt, når man får feedback fra ens medarbejdere om, at det rent faktisk også fungerer, når de er hjemme. Når de er hjemme med deres familie, når de er hjemme med deres venner, når de er hjemme med deres bekendte. At det ligesom føler, at de havde noget at dele ud af os. Sygefravær var sådan noget, vi kunne se en meget, meget stor forskel på. Vi havde ikke ret meget sygefravær i forvejen, men det var, fordi folk var rædselsslagne for at melde sig syge. Det var en bange for at ødelægge kulturen. Jeg var på Kong Hans i næsten 18 år og havde én sygedag. Så er der måske 300, hvor jeg skulle have blevet hjemme, ud over dem, hvor man skulle have blevet hjemme, fordi man havde fået for meget drik dagen før. Men det der med, når chefen kommer på arbejde og smitter de andre, det giver jo ikke nogen mening. Altså. Så det skal man selvfølgelig skelne imellem. Så vi gav udtryk for, at det var okay at være syg, når man var syg. Men at på den anden side havde man også en forpligtelse som medarbejder at sørge for, at ens maskine var optimal form, når den så skulle arbejde. Og vi synes, vi gjorde, hvad vi kunne for at sørge for, at de redskaber var til rådighed i hverdag. Ordentlig morgenmad, ordentlig aftensmad, vand, tilbud om træning, tilbud om at snakke, og alle de her ting og sager havde vi med. På trods af, at vi ændrede alle de her ting, på trods af, at vi fik styr på rigtig, rigtig mange ting, og rent faktisk også fik skabt en kultur, der gjorde, at hele personalet var med på det, så var der en ting, der irriterede mig fuldstændig sindssygt. Det var, at når man spiste efter kostrådene, det vil sige til aftensmad, så fik vi fuldkornspasta og dejlig kødsovs af økologiske okser med masser af grøntsager i. Så skete der stadigvæk det, at når man havde spist personalemad klokken 4:30 og skulle tage imod gæsterne klokken 6, og restauranten åbne og stå med store smil på og være klar til bare at gå i gang, så var man egentlig bare træt. Men den tid, man ligesom brugte på at fordøje sin aftensmad, der skulle man tro, der fik man ligesom energi. Ligesom når man går ind og tanker sin bil og kører fra tankstationen, så suser man bare afsted, og bilen ikke kører, og det hele er fantastisk. Og det skulle man jo tro, at når et menneske ligesom får benzin på den menneskelige motor, så skulle man tro, at de var klar til at køre derudad. Men det, der rent faktisk skete, det var, at når klokken den nåede 6:45, og gæsterne skulle til at komme, og vi havde en travl aften foran os, så havde man bare mest lyst til,
Snakker jeg for meget, eller? Godt. Så har man egentlig bare lyst til bare at rulle sig sammen som en lille hundevalp og lægge sig foran sin plads i køkkenet og lægge sig til at sove, i stedet for at være klar og sprudlende og frisk og gang i den og tage imod gæsterne. Og det undrer jeg mig en lille smule over og tænker, hvad fanden kan det være? Altså, vi spiser. Vi har prøvet at justere på alle knapperne. Den synergi, der ligesom blev skabt af at begynde at træne og finde ud af, ved at skrue på ganske få knapper, kunne man rent faktisk opnå rigtig meget, havde ført videre til, at vi ændrede kost, alkoholpolitik, sukkerpolitik, alle de her ting og sager. Og alligevel var der et eller andet, der ikke helt fungerede. Så den samme ven, der kom hjem og fortalte os om CrossFit-tingen, foreslog, at vi skulle prøve at få skændet på de her stivelsesholdige fødevarer. Og prøve at rode lidt med det. Så det gik vi sådan og brugt sommeren 2009 til at rode med. Prøve at skære lidt ned, prøve at spise aftensmad uden pasta, lade de nye kartofler være, og måske lige spænke brødet over en gang, men man synes rent faktisk, det fungerede ganske godt for os. Jeg skal lige sige, alle mennesker er forskellige. Alle mennesker har en forskellig formel for, hvad der fungerer optimalt for dem, skal jeg lige sige. Så vi besluttede simpelthen, at efter sommerferien 2009, der ville vi gå all in på at prøve en periode, hvor vi prøvede at spise det her stenalderkost, eller paleo, the paleo diet. Altså kost, som den var, da mennesket som race stod færdig for ca. 40.000 år siden. Der er ikke rigtig sket noget med os genetisk i den tid. Så det lyder meget krinklet og meget underligt, og noget med noget hår, der lugter helt forfærdeligt, og lave nogle naturlige dreadlocks, og noget pels, og noget blod, og noget med nogle ild og sådan noget. Og den, sådan skal man ikke se på det. Man skal egentlig bare se på det, at som sagt, at vi stod færdig som race for ca. 40.000 år siden, og der er ikke sket noget med os i mellemtiden. Så det, vi skal leve af, det er det, vi levede af for 40.000 år siden. Den måde, vi skal leve på, er principielt også den samme som for 40.000 år siden. Vi er nødt til at have socialt engagement, vi er nødt til at tage vores familie, vi er nødt til at bevæge os, vi er nødt til at have noget ordentligt at spise, vi er nødt til at have en fornuftig måde at leve på, hvor vi er i kontakt med det, vi er. Og det var egentlig det, vi tænkte på, uden at blive for ekstreme. Det var vi måske ud af til i vores retorik for at få, ligesom for at få pointen igennem. Så sagde vi fra 1. august 2009, nu prøver vi at vende det her, den traditionelle måde at leve livet på, ryggen i det omfang, man nu kan i 2009, og det gjorde vi så. Og så blev det hele fuldstændig fantastisk, og solen skinnede på os på en anden måde, og jeg havde altid jern på om morgenen, og det var skide godt det hele, troede jeg. Men det var det ikke, fordi jeg kan ikke huske, nu sagde jeg, at det værste, jeg prøvede, det var da jeg startede med at dyrke CrossFit, men det værste var faktisk at ændre kostvaner efter næsten 40 år med en traditionel dansk kost. Det er et bundesamfund, landbrugssamfund, masser af marker, glade køer, der går og græsser udenfor, siger Arla. Men det sker ikke rigtigt alligevel. Så er det jo naturligt, at man skal spise havregryn til morgenmad, man skal spise rugbrød til frokost, og så en masse kartofler til aftensmad. Fordi sådan har vi altid gjort det i Danmark, og sådan kører det, vi producerer. Det er skidegodt for os alle sammen, og det fungerer også skidegodt for rigtig mange mennesker. Men der er også rigtig, rigtig mange mennesker, hvor det ikke fungerer for. Så vi prøvede ligesom at lægge de her ting, de her vaner lidt bag os. Altså, spis noget andet til morgenmad. For eksempel starte med at spise bacon og æg til morgenmad. Til frokost, spis noget fisk, det kunne være noget sild og noget salat. Og til aftensmad, spis en masse kød. I min optik er fisk, oksekød, kylling det samme, det er kød. Men spis de her ting, jeg sagde, der gav en mæthed. Det kan være, vi kan nå at komme ind på det. Men det besluttede vi os for og fik lagt til side. Og når man begynder på det, og har levet mere eller mindre af sukker, 60-65% af det, en normal dansker, eller en normal faktisk verdensborger spiser, gennemsnitligt verden over, er 60-65% af det, vi spiser af stivelsesholdige fødevarer. Så når man går for det, med den måde, man ligesom får sin energi for det på, og så går over til ikke at få det mere fra den ene dag til den anden, så skal jeg den onde pakke med lov for, at der sker noget. Og min krop reagerer ved at gå fuldstændig ned. Jeg har aldrig været så træt, demotiveret, have ondt i hovedet konstant, som jeg havde de første 14 dage. Det var fuldstændig forfærdeligt. Det, min krop selvfølgelig prøvede at fortælle mig, det var, at prøv at høre, mester, nu har du levet det her i næsten 40 år. Det var fint nok i 40 år. Hvorfor kan vi så ikke fortsætte? Der er mange af jer, der har prøvet at stoppe med at ryge, går jeg ud fra. Hvor mange har prøvet at stoppe med at ryge? Hvor det lykkes, skal vi løbe med af sådan noget. Det er der nogle stykker, der er. Jeg har også selv prøvet det. Det er fuldstændig forfærdeligt. Det er også fuldstændig fantastisk, når man gør det, og det lykkes for en. Og det sætter, katalyserer en masse tanker om, hvad man så ellers kan opnå, hvis man vil. Så at stoppe med at ryge er jo nærmest vand ved siden af at tage sukker ud af sin kost. Også fordi der er rigtig meget sukker, som er skjult. Der er det raffinerede sukker, ispinden og flødebollen og alle de andre ting, jeg sagde, som er til at føle på. Det kan jeg godt lade være med. Men der er alt det sukker, som vi ikke kan se af der. Og havregryn om morgenen er sukker. Og rugbrødet til frokost er sukker. Og kartoflen til aftensmaden er sukker.
Der er også nogle gode ting i, og det er også noget, man kan gøre en gang imellem. Men når vi spiser 60-65% af det, vi spiser, består af det, så har vi et problem. Og det har vi, fordi at i almindelige kulhydratholdige fødevarer, der kan man generere energi til ca. 2500 kalorier. Det svarer til en meget, meget aktiv voksensmands forbrug i ca. 1,5 dag. Det er det, man kan generere. Det er det, man kan oplære i kroppen i form af kulhydrater. Man kan opdage, en helt almindelig mand, MK, kan oplære energi i kroppen i form af fedt til 30 dage, uden at få fyldt noget på. Så det siger sig selv, at når man spiser en kulhydratholdig kost, hvor 65% af det, man spiser, er kulhydrater, så er man nødt til at få fyldt på tanken hele tiden. Man er nødt til at spise morgenmad, formiddagsmåltid, frokost, mad om eftermiddagen, aftensmad og aftenskaffe eller et eller andet i løbet af aftenen. Og hele tiden er man i gang med at spekulere på, hvad skal jeg spise næste gang, hvad skal jeg spise næste gang. Hvis man gør det ordentligt, så kan man holde sit blod. Hvad? Jamen, jeg var først lige startet, mand. Nå, hold op. Så man er hele tiden stresset og tænker på det næste måltid. Og det er sindssygt svært. Får man spist det rigtige kost, det vil sige, får man lukket af og får stillet det basale behov, det hedder at få stillet sin sult fra morgenstunden, så vil man mærke, at man er fuldstændig anderledes skruet sammen. Man har helt anderledes fokus på at få gjort det, man skal gøre, fordi ens tanker er fokuseret. Og det var det, vi arbejdede med i kurset, hvor vi mødte John. Det var at sørge for, at i en uge, der bestemte vi, hvad folk spiste 3 gange om dagen. Vi bestemte deres arbejdsoutput. Vi bestemte, hvad de skulle beskæftige sig med i en uge. Og resultaterne var intet mindre end forbløffende. Så det der med at prøve at være mæt om morgenen og kunne fokusere på det, man skal fokusere på, er der en enorm stor, positiv synergi i. Og alle de her ting er jo ikke værre end at for eksempel, hvis man har en kantine og kan få ledelsen med på det, så kunne man jo prøve det af. Det var det, vi gjorde. Vi prøvede det af i en måned og fandt ud af, hvad der skete derhjemme. Der skete en masse ting i starten, som ikke var særlig rare, og derefter så blev det godt og rart. Man fandt lige pludselig ud af, at man fandt fornyet energi, man fandt ud af, at man sov meget bedre om natten, man fandt ud af, at man vågnede helt anderledes og velrestitueret om morgenen, fordi ens krop ikke skulle bøvle med alt muligt lort om natten, når man ligger og sover. Så det fik os til at sige, at det er sgu den rigtige måde for os at leve på. Og vi kørte sådan meget, meget, altså meget, meget hardcore på efterfølgende. Også fordi, at som sagt, vi fik lov til at blive hørt. Jeg fik lov, fordi jeg havde det job, jeg havde, var den person med den opmærksomhed, jeg havde, så fik jeg lov til at fortælle om det her. Så selvfølgelig blev det ret stort, og det gjorde det jo nemt for os, fordi man kan jo ikke stå og prædike noget for nogen, og så gøre det selv. Men det, der egentlig var, det givende ved vores rejse, det var, at vi ligesom fandt ud af at navigere, hvad kan vi, og hvad kan vi ikke. Ved at prøve at tage 30 dage ud af vores liv, og prøve at være nok hardcore og fokuseret på at opnå resultater, så fandt vi faktisk et værktøj, der gjorde, at vi kunne finde ud af at navigere. Så selvfølgelig drikker vi jo et glas vin. Selvfølgelig spiser vi et stykke chokoladekage, når vi kommer ud til Tante Magne, hun ikke ved bedre, har bagt et stykke kage for at glæde os. Selvfølgelig kan vi vælge at spise en kugle en gang, når vi har lyst. Og selvfølgelig kan vi blive fulde og det ene og det andet. Men vi ved bare, hvad der sker. Vi ved, hvad resultatet er, når vi ikke holder vores maskiner i gang og sørger for, at vores maskine får den energi, der skal til, for at man kan køre fuldstændig derudad. Og med de job, som langt de fleste af os har i vores dage, med det arbejdsoutput, både mentalt og fysisk, vi har, har vi bare brug for at få noget ordentligt værktøj, noget ordentligt brændstof til at holde det her maskiner i gang med. Og det er faktisk ret let, fordi at vi ved, hvad vi har spist de sidste 2,5 millioner. Vi ved, hvad mennesker har levet af. Vi ved, at mennesker har spist fisk. Vi ved, at mennesker har spist kød. Vi ved, at mennesker har spist kyllinger, som har levet af det, de altid har levet af. Når vi begynder at bestemme, hvad dyrene spiser, så ved vi ikke, hvad der sker. Når en ko går og spiser græs, som den har gjort altid, urter og rød og blade og kviste og alt muligt andet, så ved vi, hvad der sker, når vi spiser det. Det er nemlig det, der er sket indtil for 10.000 år siden, hvor vi begyndte at sætte os ned på vores flade røv og lave landbrug. Og man kan sige, at de 2,5 millioner, der er gået der ved vi, der har vi jo udviklet os som race. Så vi ved, hvad der sker, når vi spiser de ting. Vi ved, hvad der sker, når vi spiser grøntsager, når vi spiser blade, når vi spiser nødder, når vi spiser bær. Og får vores ernæring gennem de her ting, så ved vi, hvad der sker. Vi ved ikke, hvad der sker, når vi begynder at blande alle mulige ting og sager sammen. Vi ved ikke, hvad der sker, når vi begynder at bestemme, hvad dyrene skal spise, som skal være danne kost for os. Vi ved ikke, hvad der sker, når vi begynder at sprøjte grøntsager med alverdens ting og sager. Og vi ved slet ikke, hvad der sker, når vi begynder at blande sprøjtede grøntsager, der har fået alt muligt kunstgødning undervejs sammen med dyr, som har spist nogle ting, som vi bestemmer, at de skal have, for at de bliver hurtigt færdige og kan sælge dem, og man kan tjene nogle penge. Så ved vi ikke, hvad der sker.
Vi ved, hvad der sker, når vi er ordentlige relationer til vores familie og vores omgivelser. Vi ved, hvad der sker, når vi passer vores søvn. Vi ved ikke, hvad der sker, når vi lever vores liv gennem en tv-skærm, eller lever andre menneskers liv gennem en tv-skærm. Vi ved ikke, hvad der sker, når vi ligger halvdelen af natten med vores mobiltelefoner og søger et eller andet, som vi åbenbart ikke kan finde andre steder, og vågner op om morgenen og er bagefter, og så starter vi med at spise lortemad, fordi man har set en eller anden reklame på, at man skal spise det, og det er billigt og smart. Så ved vi ikke, hvad der sker. Og når vi ikke ved, hvad der sker med alle de her ting og sager, så er det ekstremt svært at være det, som jeg formoder, I alle sammen rigtig gerne vil, hver dag I stempler ind på fabrikken, eller måske stempler ind hjemme i jeres dobbeltseng og kysser fruen eller manden på munden og siger godmorgen. Så vil man rigtig, rigtig, gå ind og vække ungerne for den sags skyld, så vil man rigtig, rigtig, rigtig gerne være den bedste version af sig selv. Så den allerbedste måde at være den bedste version af sig selv på, det er at prøve ligesom at sætte sig ned, kigge lidt på sig selv og finde ud af, hvad kan jeg gøre for at være den bedste version af mig selv? Og nogle af de værktøjer, man kunne tage i brug, det er dem, jeg lige har smidt her. Vi gør rigtig mange ting af vanen. Vi gør rigtig mange ting, fordi det er sådan. Vi gør rigtig mange ting, fordi vi simpelthen er lullet ind i det. Vi bliver påvirket udefra, venner og bekendte. Man tør ikke rigtig at skille sig ud. Men vi ved også godt, det kan man jo bare slå avisen op hver eneste dag. Vi ved også godt, at det er ikke den rigtige kurs, vi er på. Så jeg tænker, altså bare sådan noget med, at folk begynder at efterspørge, og det sker jo heldigvis i de her år, med lynets hast, altså økologi eksploderer. Alle supermarkederne går og kigger på, hvad det næste økologi skal være. Skal det være biodynamik? Skal det være, hvad skal det være? Alle går og arbejder på det, og der er rigtig, rigtig mange mennesker, der begynder at fokusere på det, og godt er klar over, at det er den rigtige vej. Og prøve at finde ud af, hvordan vi får tingene til at køre sammen, i du siger noget meget hippieagtigt, på en holistisk måde, er muligvis den måde, der kan sikre, at vi kan blive ved med at være her fremadrettet. Så i jeres virksomheder, de virksomheder, I repræsenterer, skal der måske få tanker i gang. Måske skulle man sparke den ind til et møde på et tidspunkt og sige, kunne man prøve at lave et eller andet? Kunne vi prøve at lave en forsøgsordning i kantinen med, at der var et hjørne, hvor man ikke nødvendigvis var nødt til at fylde sig med kartofler og ris og pasta hver dag, men hvor der var nogle grøntsager og noget salat og ting, som der sikkert er i forvejen, men som man udelukkende kan navigere det. Kunne man prøve at lave en politik, hvor medarbejderne ikke var nødt til at gå op i automaten hver eneste eftermiddag, når det der sker for alle mennesker, 9 milliarder mennesker verden over, sker kl. 15:15, at man går sukkerkold, og så er det okay, at man går ned og henter matadormix og cola, for at kunne holde den sidste del af arbejdsdagen i gang. Kunne man prøve at arbejde lidt på det? Kunne man prøve at få et eller andet fællesskab i gang om, en eller anden, det behøver ikke at være extreme crossfit-træning eller obstacle race. Det kunne jo bare være, at man sammen tog sin afdeling i hånden, tog et par shorts på, gik ud på græsplænen og lavede nogle armbøjninger, og ligesom prøvede at se, hvordan det er arbejde som en gruppe omkring at nå noget fælles, ud over det arbejde, man har, som er givet fra den virksomhed, man arbejder i strategi. Det kunne jo være, at man kunne ændre noget. For mig har det i hvert fald ændret ekstremt meget, og ligesom at prøve at tage skeen i hånden og sige, jeg er nødt til at være den bedste version af mig selv. Hvordan gør jeg det? Nu har I hørt min version på, hvordan jeg har gjort det. Jeg håber, det har været til inspiration for jer, at I måske bare har lavet et lille notat og siger, det der, det kunne måske virke for mig. Jeg har jo halvanden times præsentation mere, men som I nok kan høre på John. Så siger han sådan der. Ja, endelig. Du er nemlig rigtig god til at tale, og det er folk, der søger et spørgsmål. Nej, og det vil jeg faktisk heller ikke have, fordi jeg er så vild. Altså, før kunne jeg bestemme i køkkenet over alting. Ja. Og det eneste, jeg kan bestemme nu, det er i hvert fald, når jeg taler, så taler jeg, og så skal I andre holde kæft, og så må I stille spørgsmål bagefter. Ja. Så hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål af allehånde karakterer omkring det, vi har været i gang med her, ikke hvordan man laver banæssauce, eller hvordan man tilbereder den laks, man har fået onkel Per, så vær sød og skyde løs. Ja. Du nævnte det her med kaldte motion på arbejdspladsen. Hvordan introducerede du det, og hvordan fik du folk med på det? Jamen det lykkedes mig jo. Altså, jeg har jo altid været gudsbenådet og været heldig, at jeg ledte en virksomhed, som folk ville give en legemsdel for at være en del af, uden at spørge om løn, arbejdstider, ferie eller noget som helst. Det er så også et stort ansvar, men det kan vi snakke om nede i kantinen bagefter. Men jeg foreslog, at folk, selvom de arbejdede 10-12, ej, jeg vil faktisk sige, at jeg var ikke den slemme, hvad det angår, men de arbejdede mere end 7,5 timer. Men jeg havde ikke nogen problem med at få folk til at arbejde og træne sammen uden for arbejdstiden. Og de havde mulighed for det. Jeg vidste, at i deres ugeplan var der mulighed for, at de kunne gøre det. Så det var sådan noget med igen at så skaffe nogle ambassadører
prøvede at starte en kultur op, som de andre kunne købe ind, fordi de kunne se, at der var en forskel. Da vi lavede den med sodavandene, for eksempel, var der også nogen, der blev pissesure, og så var der nogen, der sagde, altså, nej, undskyld, når vi havde fridag, så kunne vi se, at de havde så var der burgerboller i køleskabet og pastarester. Så sagde jeg til personalen, prøv her, det er ikke for jer, de gør. Det er ikke for os, vi gør det her. Jeg kan sgu sagtens gå ud og stege en bøf og lave en salat, eller bede jer om at gøre det til mig og min kone. Det er for jeres skyld. Hvis I har lyst til at spise burger og pasta og ris og kartofler og pomfritter, så gør I bare det. I skal bare udføre jeres arbejde. Men der er altså en grund til det. Det er for jeres skyld. Det er fordi, jeg gerne vil have jer til at være den bedste version af jer selv. Og så var der nogen, der rejste op og sagde, men vi må indrømme, vi kan jo mærke, at vi har meget mere energi. Vi begynder ikke at gå flade midt i, at vi skal arbejde om aftenen. Så det gælder om at få skabt den her kultur, hvor folk godt kan se det. Og det gælder om at give lov til, at man arbejder sig ind i det. Altså. Men man skal også prioritere det. Altså. Og hvad skal man sige, og facilitere det. Jeg er en del af, har et fast konsulentjob på Kurotet Skodsborg, som ligger nord for København, hvor vi har en meget, meget stor problem med vores food and beverage gruppe, altså alle kokkene og alle tjenerne, som lever et dobbelt så forfærdeligt liv, som jeg levede. Muligvis røg de ikke så meget i hast engang, som jeg gjorde. Men de har sindssygt meget sygefravær, fordi de kommer fra en gammel kultur, som er ved at blive lavet om nu, men de har så dårlig en levevis. Så vi har rent faktisk lavet sådan et program på Skodsborg, hvor vi tilbyder, vi holder foredrag, vi tilbyder rygestopkurser, vi har tilbyder dem træning i arbejdstiden. Men det er igen, det er jo lederne, og ledelsen vil gerne have det, men ledergruppen er ikke helt med på, hvordan fanden man gør det. Selvom jeg opfordrer dem masser af gange til dem, I må arbejde jeres arbejdstid, hvordan gør I det? Kan I få folk til at komme en time eller en halv time før, så man tager en halv time arbejdstiden og en halv time af deres tid, og sammen få noget ud af det her? Men det er svært, og man skal være sikker på, at ledergruppen, som jo er i virkeligheden er dem, der skal implementere det, at de har nosser af stål og vil det. Og man skal forstå... Det kan vi snakke omkring, Thomas. Det kan vi snakke omkring senere, hvordan vi gør det. Ja, den tager du. Det er godt. Det skal vi nok. Skal vi lige give Thomas en hånd? Og det er en svart, man. Det var det.